Hvad er kærlighed? Hvad er kærlighed? De fleste vil sige, det er bare en følelse, en illusion, en energi. Noget der rammer os som lyn fra en sky, men forsvinder igen som dug for en by. Vi jagter den, men vi forstår den aldrig. Vi søger i hjerter, der ender med at falde. Er det sandhed, eller er det et spil? For i denne verden betyder kærlighed ingenting. For hvad fuck er kærlighed? Er det varme eller kulde? Noget der holder os op, eller får os til at styrte og brænde til grunde og brænde til grunde. Er det håb eller smerte? Noget vi giver eller noget vi tager? For hvis kærlighed er så smuk, hvorfor gør den så ondt? De fleste kvinder vil have den mand, der har magten, der står stærk og kan tage dem frem. Men hvad med ham, der kæmper, ham der giver alt, men stadig bliver glemt? De fleste mænd lærer at gemme følelser væk. For hvem vil lytte? De siger vær hård, vær kold, vær stærk. Men hvad hvis hjertet stadig bløder i mørket? Er det et løfte eller en illusion? Noget der brænder, men ender i kul? Er det en drøm, vi aldrig forstod? Eller er vi bare bange for at elske for fuld? For hvad fuck er kærlighed? Er det varme eller kulde? Noget der holder os oppe, eller får os til at styrte og brænde til grunde og brænde til grunde. Er det håb eller smerte? Noget vi giver eller noget vi tager? For hvis kærlighed er så smuk, hvorfor gør den så ondt? Jeg ser par der smiler på gaden, men bag deres øjne er lyset forsvundet. Er det bare vanen, en falsk facade? Eller kærlighed blevet noget, vi har undgået for længe? For jeg har set løfter blive knust, hjerter blive solgt for en billig rus. Jeg har set kærlighed dø på et sekund, og folk der glemmer den, som var det en drøm. Måske er kærlighed bare et ord, vi misbruger, når vi føler os fortabt. Måske findes den ikke mere, eller måske har vi bare glemt, hvordan den smager. Hvad synes du? Den har nogle stærkere strul, lidt mere længere og en god balance mellem hver som flere bro. Hvis du vil have den endnu længere eller ændret på nogen måde, så sig til. For hvad fuck er kærlighed? Er det varme eller kulde? Noget der holder os oppe, eller får os til at styrte og brænde til grunde og brænde til grunde. Er det håb eller smerte? Noget vi giver eller noget vi tager? For hvis kærlighed er så smuk, hvorfor gør den så ondt? Jeg synes du, den har nu en stærkere struktur, lidt mere længe og en god balance mellem vers, omkvæd og brug. Hvis du vil have den endnu længere, eller ændret på nogen